Der var engang en lille pige. Hun sad i et hjørne og kiggede rundt. Der var ingen i lokalet. Det var helt tomt. Bordene var væltet. Blikket faldt ud af vinduet. Hun så den grå novemberregn. Hun så blokken overfor, med de nedstyrtede tage og med alle skudhullerne. Hun så lyset i vinduet. Hun havde set det før. Det var for dumt at oplyse sig selv på den måde. Det var så let at blive skudt. Barrettaen i hendes hånd vibrerede allerede. Hun kunne jo gøre det. Men hvad ville der egentlig ske ved det? Hun havde hørt ham om maskiningeniør. Men hvad kunne man bruge sådan en til i en by, hvor alt var ødelagt, hvor der var krater i vejene, hvor floden var fuld af gift, hvor der ikke var styr på noget, hvor der ikke var noget overblik, hvor der var ingen ledelse. Der var ingen, der kunne se mulighederne. Der var ingen.